Goddag. Nu er rundt 20 sub. Special. Nej, fuck det. 20 subs. Det er meget, men ikke så meget. Men samtidig en 20 subs special, så bliver det en ny gameplay på den her server her. IP'en kommer ned i beskrivelsen nede i... er det højre eller venstre hjørne, eller er det bunden? Det kan jeg ikke og den hedder... Hvad hedder den? Den hedder... Server Game... Eller Games. Gamers owner Iceboy, co-owner Mike, GTX server. Det ved jeg også have sagt, men ja. Det var nemlig lige det, jeg ville have sagt, ja. Men jeg tror bare, vi begynder at spille lidt så. Ja. Nå, hvor mange tilbage? Jeg har underground ikke fundet noget mere ghost, ikke? Nå, men jeg begynder vist også bare at filme nu så. Ja, og jeg lægger link til de andres YouTube, så der er... Ja. Oj! Og der var der vist en, der faldt ned. Det var vist ikke så godt. Goddag, mine dejlige seere. Underlig start. Han er på vej ned at plante. Ikke på noget. Vi spiller noget CSS med gør vi det? Rabbit Finn. Okay. Ja. Jeg tror vi spillede bare med. Ej. Kom Mads Ninja Pro. Er det ADE? Tal aimbot bare. Nå, jeg kom ikke så langt. Rabbit han holder 21 sub special. Hold da kæft, ham der anti-checks der, jeg nåede ikke engang se noget. Og så kommer Iceboy lige. Det er en god kommentator. Han der anti-checks der, kan jeg altså ikke lide. Ja, gå væk med jer. Gå væk med jer, mand. Ja. Er det der ejer? Nej, det er min mor. Hvorfor er det, der står shift server? Hvem har fået tilladelse af det til at hedde det? Mike. Nå. Ja, okay, men jeg muter altså lige ham der. Jeg er rigtig gode venner. Så ikke spillelist og så. Jeg er rigtig gode venner med ham er Mike, og han har sagt, at jeg gerne må være admin på jeres server og sådan. Ja. Så jeg skulle have det. Så døde du vist lige. Det bliver sat på hans. Nå, okay. Men nej, jeg skulle jo også skaffe af det. Hvem med Mike? Det er skriv det i chatten. Jo, lige nu. Han sagde ikke lige nu, så færdig. Luk røven. Det tror jeg så ikke lige, du skulle have sagt, vel? Nå. Jeg er så rigtig gode venner med Mike. Men vi ses i næste video.